Folketingsvalget nærmer sig, og der er behov for at vide, hvad partierne og kandidaterne står for. På Christianshavn opstiller Carolina Meyer for Alternativet. Hun sidder allerede i Folketinget, men hun har udtænkt en lidt alternativ metode for at række ud efter vælgerne. Hun arrangerer byvandringer. Konceptet er noget, vi har fundet på i vores kampagnegruppe, eller i min kampagnegruppe, hvor vi sad og snakkede om, hvordan er det, vi egentlig kan komme ud og snakke med københavnerne og se, hvad København er på godt og ondt, ikke? Og på de mange forskellige måder, man kan bo i København på og leve i København på. Så fandt vi ud af, at vi vil egentlig gerne rundt om møde byen, men så skal det være ved, at det er nogle lokale, der fortæller os om de lokale steder, vi så besøger. Første byvandring er på Christianshavn og guidet af Justine, der selv er født og opvokset på Christianshavn. Jeg synes, vi skulle starte vores vandring her med den nye Inderhavsbro, som jeg synes er et super innovativt projekt, som har gjort, at Christianshavn som bydel nu er blevet connectet med Inderbyen, og nu kan man tage sin cykel og faktisk være på Kongens Nytorv på 3 minutter. Mm. Og så det her med cyklen, det er jo det, vi bruger rigtig meget i byen, så det var for at starte her. Men jeg synes også lige, vi skal gå over broen for at se, at det også kan skabe nogle udfordringer i forhold til dem, der bor der. Man har ikke helt tænkt over løsningerne med, så mange cyklister skal over. Jeg håber egentlig, at vi kan vise nogle af borgerne i København, de forskellige sider af København, altså hvordan er der at være andre steder end der, hvor man måske lige selv bor. Men så er der også en lejlighed for mig som politiker at komme til at snakke med de folk, der er med. Altså jeg synes, jeg kan godt lide at snakke politik, når vi er i en eller anden form for aktivitet, når vi går sammen, og i stedet for at man sådan skal sidde over for hinanden på et bord og snakke, ikke? Så det er sådan en anden, det giver sådan en anden stemning at være ude i det fri. Så er vi kommet til Hal C, yes. som jeg gerne vil fremhæve som en måde at skabe noget nyt. Og om sommeren har der i år været DJ-arrangementer her en gang om ugen, hvor der bliver spillet med en DJ-pult. Så hele det her havneområde blev lige pludselig inddraget, og det var rigtig fint. Christiania, som jo også er en del af Christianshavn, og som på godt og ondt er en god nabo at have. Jeg synes, vi har meget godt af hinanden. Der er meget kunst, der er meget musik, der er rigtig meget liv på Christiania. Det tiltrækker også mange turister, og det tiltrækker mange mennesker. Den udfordring, vi i hvert fald har som lokale, det er alle taxaerne. Nu holder der så kun én, men normalt holder der med dem 6-8 stykker, og det er nærmest livsfarligt nogle gange at køre på cykel her, også i weekenderne. Og det, der også sker, når politiet så har sine indsatser gennem årene, det er jo også, kan man sige, i 80'erne var det på grund af rockerne, og i 90'erne var der også nogle bandeopgør, og der har hele tiden været et eller andet i kølvandet af den kriminalitet, som ligesom følger med hashandlen. Men det vi også har mærket nu, det er, at på grund af de massive pres, som der har været på pusherne derinde, så har det også skubbet kriminaliteten ud af Christiania. Vi går lige og snakker om, at Christianshavn har en historie. Og det her, det er jo et gammelt hjem for gamle sømænd. Og vi passerer også et herover, der ligger også over på den anden side. Det er bare for at sige, at engang var den her bydel fuld af sømænd og sømænds enker. Mange af dem er jo nok ikke aktive længere, og det er jo så ældre boliger. Men det, jeg synes bare, det er meget charmerende, at vi stadig har det, og vi har også stadig rigtig mange gamle værtshuse, hvor de her mænd og kvinder jo stadig sidder, og man kan godt få en god håndbar allerede klokken 10 om morgenen. Så det er også noget, der skal bevares, også selvom at der kommer turister og unge hipster, der vil herud og have brunch, så har vi altså stadig sømandshjem og værtshuse, og kendte værtshuse, som Eiffelbar og Fingerbøllet og hvad I ellers sikkert også kender stærkere. Men bare lige for at sige, det er også et gammelt sømandshjem. Det ser ret nyt ud egentlig. Ja, det er så restaureret udvendigt. Jeg tror bare, det er stand, ja. Okay. Ja. Men det er et... Ved du, hvorfor det hedder Bombebøssen? Nej, men jeg ved, det hedder Bombebøssen, men hvorfor, det ved jeg simpelthen ikke. Det ved jeg faktisk. Det betyder ja. Noget andet særligt. Sådan. Vesterbro kommer. Bombebøssen, det relaterer jo til, at der i gammel tid stod sådan en bøsse rundt omkring på havnene, hvor folk puttede penge i. Så det er simpelthen en bøsse, ligesom en penge... Ja. Det var den måde, man samlede penge ind til etableringen af det. Og det er jo gammel dag, ikke? Ja. Den her ejendom, så det har været kvindefængsel, så besluttede man at rive det ned. I starten af 100-tallet, og så byggede Københavns Kommune så den her bygning, som skulle være almene boliger. Og, det er faktisk Københavns første funkisbygning. Så den er ikke klassiske funkisstil. Det er den også, hvis man kommer ind i lejligheden og ser de her meget rene linjer, der er i alle meget store rum, meget højt til loftet, men sådan helt enkelt, ikke noget stuk, fuldstændig sådan rent i linjerne. Og nu er det en andelsbolig forening, men den hedder jo Lagkagehuset, fordi den har de der hvide og
og gule striber, ja, så de synes, de lokale synes, det lignede en lagkage. Ja, dengang den blev bygget, så derfor kan man lagkagehuset. Var så du bygningen... så en af de første flyttede derinde? Nej, jeg først flyttede derinde for 2 år siden, så nej, fordi det var lejeboliger. At... ja, det er det ikke mere. Min drøm og mit ønske for torvet er, at det bliver en plads, hvor at alle borgere, altså dem der bor her, har lyst til at stoppe op, drikke en kop kaffe, for eksempel i det smukke gamle avishus der, hvis det blev åbnet op. Vi har nogle gange nogle handlende, der er her, men hvis vi fik faste torvedage, hvis vi fik et liv på torvet, der ligesom ville samle folk, at det var her, man mødtes. Og sådan er det ikke lige nu. Der er mange udfordringer i det, rent sådan det her med cyklerne, men også den trafik, der er. Og så har der været meget snak om de hjemløse, som benytter torvet. Og så gik turen mod fedtekælderen. Her er der en masse frivillige, der hver dag sørger for, at der er mad til de hjemløse, der kommer og har brug for det. Og der er også mulighed for bad og mulighed for at købe et par underbukser eller et par strømper. Inden for Kirkens Korshær skælder man ikke på nationalitet, der kigger man på folks nød. Altså, nationalitet har ikke nogen nød, man er lige sulten, uanset hvor man er fra i verden. Så her er alle velkommen til at komme anonymt, uden at man bliver registreret, eller skal vise sygesikringsbevis, eller på nogen andre måder indgå i en registrering. Så man kommer ind anonymt og får den hjælp, man skal have, af en masse frivillige mennesker, som står hernede hver eneste dag. Når folk kommer 7.30 og står i kø derude med deres poser med pant, så er det ikke et udtryk for, at man har samlet for tusindvis af kroner pant. Så har man været ude at gå 14 timer i døgnet. Man har været til distortion, hvor unge mennesker spyttede efter en. Man har skulle slås for den pant, man fik, så det har ikke været værdigt. Så når man kommer herned, er man træt, og man har bare brug for ro. Man vil gerne oplade sin mobil, bruge toilet. Mange af de offentlige toiletter er lukket i København. Det koster snart penge bare for lov at gå på toilettet. Ja. Så der er ikke nogen her, der kommer for på nogen måde at misbruge et system. Man kommer for at slappe af og få et pusterum i nogle timer. Der var oven i købet en portion mad til deltagerne. Uden kød selvfølgelig, men lidt politik blev der tid til. Det er jo det her med, at vi har haft en lang periode med en indskrænkning af de frihedsrettigheder, som vi har i Danmark, som blandt andet hedder, at man skal kunne lov til at leve som hjemløs, hvis det er det, man har valgt. At man også skal kunne have lov til at sidde og tikke med sin kop foran en S-togstation, hvis det er det, den måde, man har valgt at bruge sit liv på. Og det kan man faktisk ikke rigtig mere, vel? Altså, så vi har indskrænket, det er en af de ting, som jeg personligt og politisk selvfølgelig virkelig, altså, kan mærke, generer mig. Så det er også et af mine mærkesager, det er, at vi skal simpelthen have frihed, altså, vi skal simpelthen have friheden tilbage ind i hjerterne på de folk, der bor i vores land. Det, som jeg synes er bekymrende i forhold til demokratidagsordenen, det er jo, at danskernes frihedsrettigheder stille og roligt er blevet skruet tilbage. Altså, man må ikke længere tigge på gaden, man må ikke længere, hvis man er hjemløs og opholder sig i en forkert zone, så kan man blive kriminaliseret eller få en dom på grund af det. Man må ikke gå med burka længere, man må ikke længere, man bliver tvunget til at sende sine børn i vuggestue, hvis man bor i et særligt boligområde. Så vi er begyndt at faktisk at lade staten bestemme rigtig meget over det, som egentlig, synes jeg, burde være danskernes frivalg. Og det handler om at få lempet på nogle af de der stramninger, der har været på vores frihedsrettigheder de sidste par år. Og så handler det også om noget med at sige, jamen altså, nu er vi jo på Christianshavn, ikke? Altså i forhold til Christianshavn, så handler det om at kigge på, jamen hvad er det for en justitspolitik, en retspolitik, vi fører omkring Christiania og hele cannabismiljøet, hvor man kan sige, jamen vi kunne jo godt blive ved med at sende politi ind og prøve at bekæmpe det. Vi kunne også overveje, om vi måske skulle sætte det frit, ikke? Altså lave en legalisering, så vi får taget simpelthen ilten ud af de kriminelle miljøer. Det tror jeg er den eneste vej frem. En af Caroline Meyers mærkesager er indførelse af en 30 timers arbejdsuge. Har vi råd til det i Danmark? Ja, det har vi råd til i Danmark, men vi har ikke råd til at gøre det fra den ene dag til den anden. Så når vi foreslår en 30 timers arbejdsuge, så er det jo noget, der foregår over lang tid. En indfasningstid på f.eks. 10 år, hvor vi stille og roligt går ned i tid, samtidig med at vi bevarer den samme løn. Så man kan sige, at det jo kommer til at koste, det er jo, at vi ikke får den lønstigning, som vi er vant til, men vi faktisk bevarer vores lønniveau. Så man kan sige, at alt andet lige vil det selvfølgelig have en påvirkning på den enkeltes indkomst i forhold til den lønstilling, vi er vant til. Men til gengæld får vi så meget andet i stedet for, ikke? Og det er det, der er pointen med den 30 timers arbejdsuge. Altså lidt mere tid til at komme ud af det der hamsterhjul. Tid til, at man kan være hjemme nogle gange, når ens børn kommer hjem fra skole. Tid til faktisk at tage sig lidt af de der
ser børn, som nogle gange også er lidt forladte, og børn, der måske også mistrives, fordi det er svært, når man kommer hjem, at mor og far er travlt, og mor og far skal arbejde. Og, så ja, vi tror egentlig bare på, at vi skal tilbage til de nære relationer, og det gør vi blandt andet ved at, simpelthen ved at arbejde noget mindre. Det tænker jeg er en rigtig god idé på rigtig mange måder. Fordi at jeg mener, at jeg tror på, at det er bedre også samfundsøkonomisk, fordi vi får en bedre sammenhæng med familieliv. Det er jo ikke 30 timer for alle. Det er jo noget med, tanken er jo, at der skal være en eller anden form for timebank. Sådan, så når man gerne vil arbejde meget, så arbejder man meget. Men når man så for eksempel har små børn, eller er blevet ældre og ikke kan arbejde så meget, så kan man så høvle af på den timebank, så det på en eller anden måde i et arbejdsliv bliver samlet 30 timer om ugen. Og det der med, at der er nogen, der siger, at så falder samfundet fuldstændig fra hinanden. Altså da vi gik fra 42 timer om ugen til 37 timer, der skete jo sådan set ikke noget ved det. Det kunne også være, at man fik tid til at undervise sine børn lidt, fordi det gør skolen åbenbart ikke godt nok til jer. Jo, jeg synes, den danske folkeskole gør det rigtig godt. I hvert fald ud fra de rammer, som vi har givet folkeskolen. Men det er jo også en af mine store kritikpunkter af i hvert fald nuværende regeringspolitik, det er, at vi ikke investerer noget mere i vores folkeskole. Der er en flugt fra folkeskolen til friskolerne nu her. Og fredvær med friskolerne, de gør det rigtig godt. Men det skal jo ikke være sådan, at folk de flygter fra folkeskolen, fordi at folkeskolen ikke har de rette rammer. Så der skal nogle flere penge til folkeskolerne, sådan så vi kan få nogle færre elever i klasserne, og nogle flere lærere ud, og noget bedre tid til den der lærer-elev-relation. Ikke? Og så er der jo også det med folkeskolen, som jeg tror, vi bliver nødt til at kunne snakke om på et eller andet tidspunkt. Det er, hvor meget er vi i folkeskolen med til at trykke til det der karakterræs, som jeg synes, vi ser hos rigtig mange unge mennesker i dag. Jeg synes, det er bekymrende, at allerede i 8. og 9. klasse begynder eleverne i folkeskolen at snakke om, åh, jeg skal også helst have 12 eller 10, og åh, jeg skal helst vurderes uddannelsesparat. Og, altså, så vi skiller dem op i A og B-hold alt for tidligt i deres liv. Det skal vi have gjort op med. Hvad med sådan noget som lokal indflydelse og lokal demokrati? Er det nogle ting, som Alternativet har gjort sig nogle tanker om? Ja, vi er meget glade for lokaldemokratiet, og det er også derfor, at vi i den grad siger, at vi er både et parti og en social bevægelse. Og når vi er en social bevægelse, så er det fordi, vi tror på, at ting de gror nedefra. Og det gælder helt nedefra de lokale byområder og bydelene i København aktuelt, ikke? Men jo selvfølgelig også til regionerne og ud til de forskellige områder i Danmark. Så, og grundlæggende set, så handler det bare om at kigge tilbage på andelsbevægelsen og fagforeningsbevægelsen, også for den sags skyld. Men se de her bevægelser, højskolebevægelsen, som kommer af det lokale og så vokser op. Jeg tror, det er den rigtige måde at skabe de der følelser af, at man faktisk har indflydelse, at man faktisk kan gøre en forskel. Det gør det, når man har siddet til et eller andet møde i en eller anden borgercafé eller et borgerhus og kommet med nogle forslag, og lige pludselig kan man se, at de forslag faktisk er blevet taget med videre og blevet måske en realitet. Ikke? Så vi skal have meget mere gang i lokale demokratiske miljøer. Som politikere, som politisk parti, kan vi jo ikke kræve vores folkevalgte, at de skal leve på en bestemt måde. Og det synes jeg jo har været lidt det, der har været i den her snak, har været sådan lidt, at når man er folkevalgt for Alternativet, så bliver det på en eller anden måde antaget, at man skal leve meget, kan man sige, meget, meget asketisk i forhold til klimabelastningsspørgsmålet. Ikke? Det mener jeg jo ikke, vi kan kræve vores folkevalgte. Det, vi kan kræve vores folkevalgte, det er, at de gør sig overvejelser over, hvordan den politiske, kan man sige, det politiske projekt, de står for, spiller sammen med deres eget privatliv. Klimaudfordringen er den største udfordring overhovedet, vi har nu. Så derfor bliver vi også nødt til at sige, jamen, det handler jo ikke kun om, at vi ser miljø og klima isoleret. Vi bliver nødt til at se, hvordan hænger det sammen med alle vores samfundsområder. Og der har vi jo et ansvar i alle områder, blandt andet også i folkeskolerne og i skolerne. Det handler om at lære vores børn, at når de vokser op og skal overtage den her verden, så bliver de også nødt til at tage vare på og vide, jamen, hvad er det, der gør en forskel i forhold til at kunne leve bæredygtigt. Det gør det blandt andet, at man ikke spiser så meget kød, fordi at det er så belastende for vores klima. Så hvis vi allerede i skolerne kan give børnene en bevidsthed om, at det med at skrue ned for kødet og spise noget mere plantebaseret kost, det faktisk kan hjælpe dem i deres egen fremtid i forhold til faktisk at kunne leve i en verden, hvor der er naturressourcer nok til, at de kan få de samme muligheder, som vi har i dag. Så det handler ikke om, at vi skal bestemme, hvordan folk skal spise, eller hvad de skal spise, men bevidstheden om, at det gør en forskel, den tror jeg er vigtig, at vi lærer vores børn. Og så skal vi gerne rundt i hele København og møde nogle locals
og høre, hvordan er det egentlig at bo de her forskellige steder i København. Og vi ved ikke, hvor vi skal hen næste gang, for det har vi ikke planlagt, men det finder vi ud af, så slår vi det op. Og næste folketingsvalg er senest den 17. juni 2019.